Jeg har arbejdet med det siden januar 2015, så det er lige godt et halvt år. 6 måneder. Og det har været virkelig, virkelig nogle fede måneder. Jeg har simpelthen nyt at dykke ned i alle de her svarmaterialer, som der er kommet igennem projekt God Forkyndelse. Det er jo et unikt materiale, som er lavet, fordi det er det første gang i Danmark, at vi ser sådan et stort studie af kirkegængere i Danmark, hvor de både har besvaret spørgsmål. Der er faktisk omkring næsten 1800 kirkegængere, det vi kalder kirkenære kirkegængere, som har svaret på de her spørgeskemaer om, hvad god forkyndelse er. Jeg tror, at der er mange prædikanter, der gennem tiden har haft sådan en tanke om, at det er vigtigt, at jeg lige selv træder lidt i baggrunden for, at budskabet kan træde frem. Og det er jo en god og nobel tanke, men det, som det her materiale i projekt God Forkyndelse har lært mig, det er, at ved netop at træde tilbage, der træder man så meget tilbage, så budskabet også kommer til at træde tilbage. Altså ved at undergrave sig selv, eller at skjule sig selv, så undergraver man sin egen pointe. I dag der får vi autoritet på en anden måde. Vi får nemlig autoritet gennem vores autenticitet, altså at vi er personlige. Og det giver embedet et helt ny rolle, fordi så er jeg ikke bare fordi jeg har præstkjole på, så betyder det ikke, at det nødvendigvis er godt, alt det jeg siger. Nej, det er først godt, hvis jeg virkelig viser, at det også har en god betydning i mit liv, som personligt og autentisk. Prædikanter har en masse, vi gerne vil have sagt, en masse fine ord og en masse store sætninger. Men hvis tilhørende skal have en reel chance for os at kunne huske det, når de kommer ud i deres egen hverdag, så har de brug for, og det har vi alle mennesker brug for, at det, som bliver sagt, bliver relateret til noget i vores hverdag. Nogle konkrete situationer, som når vi kommer i dem, så tænker vi, ah, det var faktisk lige præcis den pointe, jeg lærte i prædikene forleden dag, og her kan jeg bruge det. 50% af tilhørende, de siger, at hvis de ikke får noget ud af forkyndelsen, så er den hyppigste forklaring, at der er en monotom stemmeføring. 50% forklarer det som den mest basale grund til, at de ikke får noget ud af forkyndelsen. Og det synes jeg er en meget reel udfordring til os forkyndere. Hvordan bruger vi vores monotom, eller hvordan bruger vi vores stemmeføring? Det behøver ikke være, at man skal op og råbe, og man så skal ned og snakke helt lavt. Det er egentlig bare, at der sker en lille variation, fordi tilhørende er ekstremt dygtige og bevidste til at opfange de her små variationer i fremførslen. Heller ikke noget med at bruge alt for lang tid. Det er helt tydeligt, at grænsen er på maks. En halv time. Kommer vi over en halv time, så er der nogen, der siger lidt groft, at så kan vi lige så godt bare lade være. Projektet forholder sig først og fremmest til, hvad der er god forkyndelse. Men igennem det lærer man selvfølgelig også noget om det modsatte, hvornår det så ikke er god forkyndelse. Og det vigtigste kendetegn på det er, hvis det simpelthen ikke er bibelsk troværdigt, hvis det ikke fremhæver den bibelske sandhed, så kan det være nok så kreativt fremført med eksempler og billeder, det kan være nok så god varieret stemmeføring, men så kan der aldrig blive god forkyndelse, fordi det ikke bygger på det, som er vores grundlag, nemlig Bibelen og Jesus er frelser. Tidligere har jeg brugt måske 95% af tiden på at finde ud af, hvad er den teologiske substans af det, jeg skal sige? Hvilke bibelvers skal jeg hive frem og sådan nogle ting? Men der er jeg begyndt at bruge meget mere tid på, også i forberedelsen, at tænke over, hvordan kan jeg gøre det her konkret? Men så vil jeg også sige, få dig en marker, en prædikenmarker, en som der måske kan hjælpe dig til at analysere dine prædikner, både på indhold, men lige så meget på fremførsel. Hvordan er din attitude over for tilhørende? Og tør gå lidt på klingen. Det vil faktisk være et af mit vigtigste råd, at få en, sådan en rigtig 2-2-marker, som man kan gå i prædiken vandreskab, medvandreskab sammen med.